Det er en mørk og stormfuld aften. I den sneklædte hytte dybt inde i den mørke skov har Jan og Jannik tændt deres frække kalenderlys, fået kogt deres kleiner og vil nu læse næste del af julemiraklet. Glædelig 3. december. Så er det den 3. december. Cupcakes and hot choco again. Justin Bieber, 3. låge. Så var det næste morgen, og lille herr Bieber var stadig ikke i bedre humør. Nazismand. Det må være hans lille. Hvorfor er du så sur? Hvorfor er du så sur? Han er kommet til at sove med sokken på, så den er sådan helt... sidder fast på. Han er faldet søvn midt. Jeg var taget afsted på den julemiddag, min mor foreslog i går, som ikke kun var med min mor, på men den også julemiddag. Med Ryan Good og Hailey Baldwin. Mm. Alle troede, at mig og Hailey havde et eller andet kørende, men vi var bare venner, og hun var her for at få mig i bedre humør. Mm. For siden jeg var venner med Kendall og Kylie Jenner, så var jeg blevet venner med Hailey på den måde, da hun var bedste veninde med Kendall. Ja. Hun ville så gerne se, om hun kunne... Det er peak sådan antal kendte. Det er det virkelig. Er det her, jeg håber, at de kommer med alle sammen. Ja, ja. Helt sikkert. Hun ville så gerne se, om hun kunne hjælpe mig med at komme op fra kulkælderen, så derfor var hun inviteret med ud at spise med os andre. Det havde hun i hvert fald skrevet i sin besked, da jeg spurgte hende, om hun skulle noget i morgen, hvor hun svarede nej. Hey, Hailey Baldwin, skal du noget i morgen? Nej, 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 nej. Nix, ja. Nixen, Nixen, kom, Nixen. Nej, nej. Jeg skal, min onkel vil have med på The Shooting Range. Men jeg har sagt, nej tak. He's loco. Ja, han er helt skør. Jeg spurgte så, om hun ville have noget imod at spise middag med mig og min mor, hvor hun så svarede nej. Så nu... Der håbede jeg forhåbentlig, at det ville få løftet min humør en smule, for lige nu var det sgu ikke det bedste. Men det ville forhåbentlig blive bedre. Bare lige, jeg har lyst til lige at sige, at for dem, der ikke sådan ved det, så er det jo ham, eller hun, hun er, han er sammen med nu. I virkeligheden. Ja, det er hans kæreste. Ja, kone. Ja, kone. Wife. Wife. Ja. Er det ikke okay, vi juleshopper lidt først, skat? Spurgte min mor mig, som gik ved min side. Er det en nødvendighed? Spurgte jeg lettere og sukkende. Mm. For julestemningen var slet ikke noget, jeg gad i øjeblikket. For hvad handlede julen om? Den handlede om venner og familie, der samledes for at sprede juleglæde og kærlighed. Og hvad var det, jeg manglede allermest at prøve at komme væk fra? Kærlighed. Mm. Jeg havde mistet min eneste ene, den eneste, jeg gad at være sammen med, og havde fået knust hjerte på grund af, og denne depression, jeg var kommet ind i. Så at jeg skulle holde jul, var ikke lige det, jeg havde mest lyst til. Det eneste, jeg rigtig havde lyst til, var bare at ligge hjemme i min seng under min dyne og sove hele december måned væk. Glemme alt om julen og bare komme videre med mit liv. Skal bare købe noget til Jasmine og Jackson og dine bedsteforældre, svarede hun. Kom nu. Så jeg kom med et suk. Kan du ikke bare gøre det alene, spurgte jeg, mens vi bevægede os ned igennem centret, hvor en masse selvfølgelig havde opdaget os, men de var meget høflige og stod viskede. Eller jeg tog billeder og filmede. Hvor alle ville fucking snakke med mig, men de var meget fede. Et godt stykke fra os. Justin, sukkede hun. Jeg selv sukkede. Okay så, sagde jeg opgivende, inden jeg trak mine hætte. Så køb de gaver. Okay, så gør vi det. Ja. Hvad ønsker de sig? Det ved jeg ikke. Et smæk. Noget smæk. Eller smæk køleskab eller noget. Vi køber et smæk køleskab til alle sammen. Ja, ja, ja. Alle sammen får et smæk køleskab. Ja, ja. I tre forskellige farver. Ordnet. Ordnet. Næste problem. Det er det. Giv mig den. Det er det. Mor, hvis du vil have nogle af mine penge, så... Ja, ja. Så køber vi det her. Okay, så sagde jeg opgivende, inden jeg trak min hætte op over hovedet, selvom jeg havde en hue på. Gik lige i øjeblikket med en Starbucks-kaffe og en pose slik i hænderne. Mm. Holy shoes. Hun prøver bare at få dig i bedre humør. Nå, det er Hailey. Ja, det er Hailey, ja. Nå. Holy juice. Juice. Hey, juice. Juice. Hey, the juice. Hun prøver bare at få dig i bedre humør, sagde Hailey stille, som kom op på min anden side. I know, sagde jeg sukkende, inden jeg tog en tår af min kaffe. Måske lidt juleshopping ville opmuntre dig, tror du ikke? Spurgte hun med et lille smil. Tror jeg ærligt talt ikke, svarede jeg med et lille ryst på hovedet. Kom nu. Hvem bliver ikke glad af, at de andre folk gaver? Tror du ikke, at juleshopping vil opmuntre dig? Nej, tror jeg ikke. Nej. Tror jeg altid ikke. Nej, nej, helt ærligt. Nej. Nej, tak. Kom nu. Hvem bliver ikke glad af, at give andre folk gaver? Du elsker velgørenhed. Hvad med at købe legetøj til børn, der ikke har råd? Spurgte hun med et stort smil. Måske du har ret, smilte jeg med et halvhjertet smil. For jeg elskede velgørenhed. Børn der ikke har råd til legetøj. Jeg elsker børn, der ikke har råd til legetøj. For jeg elskede velgørenhed, men havde bare ønsket, at det havde været for alt andet. Hvorfor køber du ikke nogle julegaver til de der børn, der ikke har et arbejde? Og ikke har nogen penge? Det er en god idé. Det gør jeg. Det er jo alle børn næsten.
det er jo ingen børn, der har råd til. Det er jo kun deres forældre, der har. Jeg kan jo købe til alle børn. Jeg kan købe lavet legetøj til alle børn. Tror du, jeg er julemand? Oh my god, har jeg været julemand hele tiden? Jeg elskede velgørenhed, men havde bare ønsket, at det havde været for alt andet end jul. Bare det stadig var Thanksgiving. Ja, ikke jul. Vi kan godt juleshoppe, mor, smilte jeg, som fik min mor til at smile stort. Hey, jeg vidste, du ville skifte mening, skat, smilte hun, inden hun tog mig ind i lidt akavet kram. Hvem er det, som købte gaver til? Det er bedsteforældrene, ikke? Og søskende. Og søskende. Børnene. Ja, okay, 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 ja. Det er noget legetøj og en sweater. Ja, det må det være. Ja. Da jeg ikke kunne kramme sig godt igen med min kaffe og slikpose i hånden. Men det gik da. Hvor skal vi så ind først? Spurgte jeg, mens jeg kiggede lidt rundt i butikkerne. Elgiganten. En her smæk-køleskab. Og fik smidt min kaffe ud, da den var tom. Vi kan gå ind i Target, for Jeremy som sagde, at Jasmine manglede en ny taske, svarede min mor. Ja, yeah, Justin Bieber handler i Target. Ja, køber en taske. Det er billigt. Hvad koster den? $3? Ja, $3, $4. Okay, svarede jeg, hvor vi så gik imod for Target. Fire for $8. Okay. Fire tasker for $8. Ja, ja. Så er det jo done and dusted. Ja, præcis. Er det sådan, det hele? Så har jeg næste 4 års julegaver. Hvor vi, ja, vi gik mod Target, som gik ret hurtigt, hvorefter vi gik ned mod gangen med skoleting. Hvad tror du, hun vil have den på at have på den? Spurgte Ryan, mens han kiggede ned på min mor, og derefter rundt på hylderne, for hun var jo ret lav. Den skal i hvert fald være i pink eller i lilla. Det er fordi, hun er sådan meter høj. Så Ryan, han går og lige så scouter. Kigger på hylderne, kigger for, på hylderne for hende. Skal jeg løfte op? Hvor er du ude? Hvad tænker du, det skal være for noget? Skal det være noget med sådan en form for Pegasus? Eller? Hvad skal der være på? Ja. Tag dem ned til mig. Der er noget her med en regnbue. Nej, det går, det vil lige slet ikke. Den skal i hvert fald være i pink eller lilla, svarede hun, mens hun kiggede på nogle tasker med Barbie på. Hun er enorm. Eller hvad ved jeg. Jeg er mega enorm. Ja, ja, ja. Hvad med den her, spurgte hun er køns, jeg. Kønsnormativ. Men, ja, altså hun holder sig til. Ja, ja, præcis. Den skal, så, den skal være, i hvert fald være pink eller lilla. Ja, ja, ja. Jeg ved ikke en skid, men jeg ved, den skal være pink eller lilla. Fordi hun er en pige. Fordi hun er en pige. Ellers bliver hendes fisse rasende. Ja, ja, ja. Det er jo ikke noget til mig, det her. Hvad fanden er det her? Så fisse. Ti stille. Det er kun jul en gang om året. De har jo ikke købt den for at gøre nar af dig. Jo, de har. Ja. De driller mig. Den skal være pink eller lilla. Det kan du selv være. Hvad med den her, spurgte jeg, mens jeg tog fat i en lille og lyserød taske. Lille og lyserød. Men skulle jeg have gjort det? Nej. Eller vent, glem det, sagde jeg, mens jeg stillede den tilbage med et suk. Han kom til at være sød. For selvfølgelig skulle den, jeg tog fat i, være med et ret genkendeligt ansigt, som pludselig gik igen på flere penalhus, blyanter, viskeledere, blokke, drikkedunker osv. Mickey Mouse himself. Fucking Mickey Mouse. Så jeg blev mindre trist. Den eneste, der er mere kendt end Justin mig. Mig Justin Bieber. Justin my Bieber. Justin my Bieber. Det er Mickey. Jeg tænker tit på at slå Mickey Mouse ihjel til at finde ham. Men han findes ikke. Han findes ikke. Så det kan jeg ikke. Så det kan jeg. Desværre. Kom Justin, lad os gå hen mod noget legetøj i stedet, foreslog Haley, inden hun tog mig om armene, og sammen forlod vi skolegangen. Vi er enige om, at det var ham selv, han mente, ikke? Det blev ikke rigtig udpenslet. Men det... Nej, det er Selina. Nå, det er Selina. Nå, okay, fuck. Ja. Fuck det. Janik. Ja, ja, ja. Ja. Inden hun tog mig om armene, og sammen forlod vi skolegangen for at gå hen mod noget legetøj. Skolegangen. Hvorfor skal hun også være overalt? Sukkede jeg trist. Ved jeg ikke, men du skal nok komme over hende, det lover jeg, smilte Haley. Kom på hende. Du skal nok komme over hende, det lover jeg. Ja, det er ligesom også det, jeg gerne vil. Ja. Fucking Jesus over hende. Fed patter, mand. Det gad jeg godt. Har du set det? Har du set det? Fucking fed patter. Jeg plejer at komme på hende. Jeg plejer at komme over hende. Jeg gider komme over hende. Jeg plejer at komme hende ud over hendes fede patter. Smilte Haley, så er han ikke svagt. Også to gange i hende, faktisk. Jeg kom to gange i hende. Fordi hun sov. Og så resten af tiden sov. Ud over hendes fede patter. Ja. Det var lige det to gange, hun sov. Jeg ved det ikke. Inden vi stoppede om. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Hvad med at give børnene dig? Spurgte Haley med et drillende smil på læben. Nej, spurgte jeg forvirret, men med et svag grin, for det var da underligt sagt. Se, grinede hun, mens hun rakte en papæske med en dukke af mig indeni frem. Så jeg begyndte at grine. Har savnet at se dig smile, skorstrej grine i medierne, grinte Haley, mens jeg tog imod æsken. Har nu også savnet det selv, smilte jeg, som endelig var ægte. Prøv lige vent. Men er det ikke lidt underligt? Prøv, hvis jeg havde ansigt sådan. Ja, står på den der dukke og trækker mundvin op. Ja, ja, ja. Det er sådan, det er. Er det her mig? Jeg kan huske det.
Men hvis den er mig... Haley, hun finder sådan en, hvad hedder det? Ja, jeg så også en strikkepind fremstikker gennem hovedet for, for Justin Hovedpin. Hvad hvis jeg gør sådan her? Hold da op. Hold da op. Hvad er du? jeg er Haley Baldwin. ja. Men er det ikke lidt underligt at give folk mig som legetøj? Mm. Hvad hvis de ikke er fan? Spurgte jeg, mens jeg satte dem på plads. Det var nu mere for at få dig til at smile igen. Men hvis du vil, kan du godt købe den, grinte Haley, inden hun rakte mig en Ninja Turtles figure. Det stod i kursiv, så jeg tænkte, den skulle have lidt. Ja, den skulle have lidt. Se, det her var bedre, grinte jeg, mens jeg tog imod æsken, som jeg puttede ned i en forladt kurv, der stod på gulvet. Sad. Jeg har ikke engang været sammen med en, der hedder Selina Bieber. Selina Bieber. Selina Juleko. Kom i gang, Juice. Det er ikke mig, der skal gøre alt arbejdet, grinte Haley, så jeg rystede på hovedet af hende, inden jeg gik hen til en reol og smed et par chippetov ned i vores kurv. For hvis jeg for eksempel gav det til en pige, så kunne hun jo bringe flere med ind i lejen med det. Mm. Og så sparer jeg i penge. Romart. For det var ikke de små, men de store. Der kom dog også nogle små chippetov i. Mm. Det var godt. Bare hvis der er nogen, der absolut vil lege alene. Ja. Nogle korte nogen. Det var spøjst, kom det fra Haley, så jeg vendte mig mod hende, og hun kiggede ned på gulvet hen ved enden af reolen med en masse legetøj i hænderne. Hvad er det? Spurgte jeg, mens jeg tog fat i kurven og gik hen til hende. Se på gulvet, svarede hun, mens hun puttede legetøj ned i min kurv, hvor jeg lod mine øjne finde den ting, hun snakkede om, som skulle være på gulvet. Der, sagde hun, mens hun tog stille fat i min hage og drejede mit hoved hen mod en sti med. Snifnuk, som der sjovt nok også havde ligget på mit gulv i går. Snifnuk, spurgte jeg, mest for mig selv. Men Haley fandt det åbenbart som et spørgsmål, da hun svarede. Vil du med på opdagelse? Spurgte hun med et stort smil. Ja. Det er lidt weird, at Haley hun er inde i det her. Det kan jeg så godt lide. Og der er sne indenfor. Lad os gå den vej, hvor sneen fører os. Jeg tror du ikke bare, at de tænker, at det er sådan noget juleudsmykning. Nej, det gør jeg også selvfølgelig. Men ud af det, så synes jeg, Haley, hun virker super sød. Ja, hun virker skide god. Ja, det vil jeg da gerne, svarede jeg en smule forvirret, da jeg stadig spekulerede over, hvorfor det var her og i mit hus. For var det tilfældigt, eller... Mit så kom, hus. Vinede hun. Er lige i Target? Jo, men hvorfor der både nå, var... Nå, her og i mit hus. Ja, okay, jeg er helt sikkert, ja. Så kom, vinede hun, mens hun begyndte at gå, så jeg fulgte med hende. Hun virkede meget gladere for det her end mig. Og det undrede mig, for der var ingen tegn for, at det skulle være til hende. Sig mig, prøve på at blive kærester med Steffen. Ja, hvorfor er hun så hejvogne her? Ja, ja. Det er jo ikke til dig. Det er til mig. Det er til mig. Ja. Der er jo ikke noget tegn på, at noget af det her, det er til dig. Nej. Så jeg forstår ikke, hvorfor du er glad. Du er kun Haley Bieber, Baldwin. Ja. Altså, jeg bliver kun glad, når ting er til mig. Ja, ja. Vi gik så forbi reolen, som vi stod ved før med alt legetøjet, og ned gennem en masse gange, hvor der lå snifnuk på gulvet. Mm. Den eneste forskel ved mine og de her snifnuk var, at dem hjemme hos mig var små, og de her var ret store. Mm. Vidste ikke, om det var, så jeg bedre skulle kunne få øje på dem, eller det skulle være to forskellige ting. Begyndte at tænke, at det var min mor igen, for siden hun ikke var sammen med mig og Haley, så kunne hun godt have lukket mig væk for at gøre det her. For det var godt nok Haley, der gjorde det, men måske hun bare var med på min mors plan for at gøre mig i bedre humør. Eller måske var det bare et tilfælde, som jeg skulle lade være med at overtænke så meget. Men jeg fandt det bare virkelig underligt. Mm. Vi drejede så til højre ved en reol med en masse juleslik og andet slik. Vores nifnuk-sten stoppede. Med en masse juleslik. Der var også noget, der ikke var juletema. Også bare M&M's. Ja. Både poser, hvor de har julehat på, og så nogle, hvor de ikke har. Nogle, hvor der ikke er. Ja, præcis. Hvis nu man ikke. Hvis man ikke har lyst til det. Ja. Ja, det er også fint. Det er da også fint. Man behøver ikke være nisse glad for at kunne spise M&M's. Ej. Det er til alle, Jan. Det er til alle. Vores snifnukstien stoppede, og foran os stod en lille pige i klædt nissetøj med en tallerken med cupcakes og en kop kakao. Okay, hvis det her ikke var skræmmende, så vidste jeg ikke, hvad der skulle være mere skræmmende end det her. For hvordan skulle det her kunne lade sig gøre? Hvordan skulle det her ske 2 dage i træk? Mm. Den eneste forskel ved i dag og i går var, at der på de 3 cupcakes var et stort snifnuk på den ene, en julestok på den anden og en rød sløjfe på den tredje, som alle 3 var lavet af fondant. Den lille blonde pige var på en cirka 7-8 år. Hun havde en lille rød nissekjole på med et bælte om livet, 2 flotte flætninger og træsko på, som passede perfekt til outfittet. Ej, hej, er du slutingen på de her, på denne snifnuksti? Slutingen? Slutingen. Er du sluttingen? Er du sluttingen? Spurgte Haley, mens jeg stadig var i chok. Ja. Ja, yeah. Svarede hun med et sødt smil, inden hun gik 2 skridt hen mod mig, så hun stod lige foran mig, hvor hun så rakte mig en tallerken og koppen. Er det til mig? Spurgte jeg sødt, mens jeg kiggede ned på hende. Spurgte jeg sødt? Spurgte jeg sødt. Er det til mig?
For selvom jeg var chokeret, kunne jeg jo ikke lyde sådan over for hende. Du er Justin Bieber, ikke? Spurgte hun, så jeg nikkede med lidt under. Du er Justin Bieber, ikke? Jo. Og mit ben. Og for sent, vi flæser de hele bort. Gå væk fra din dumme næs. Gå væk. Sådan en skarpslebet julestok. Dum lille næs. Ah, den spænder ind i mit ben. Jeg har suttet den spids, ja. Den der julestok. Jeg har suttet den helt spids. Fyldt med sukker ind i den sår nu. Det er klamt. Dit savl. Ikke så dybt. Dit savl er ind i min krop. Du er Justin Bieber, ikke? Spurgte hun, så jeg nikkede med lidt undrende smil. Jo, det er mig, svarede jeg. Så, ja, grinede hun sødt, mens hun nikkede. Hov, og jeg skulle huske at sige, nyd det, for du får brug for det. Smilte hun, som var præcis, hvad der stod i kortet puff, i går. Puff, forsvinder hun. Kan jeg spørge, hvem det er fra? Spurgte jeg nysgerrigt. Nope, svarede hun, mens hun rystede på hovedet. Er det hemmeligt? Spurgte jeg overrasket. Svarede hun med et nik, inden hun hoppede lige så stille. Jeg kan sige så meget, det er fra Nicolas Cage, og det er en del af en skattejagt. Det er en del af, I skal stjæle noget. Ja. Og jeg ved ikke, hvad det er. Han jeg har bare fået ikke. Nogle dollars for at stå her i det her niskostyme. Det er ikke så meget. Jeg har brug for pengene. I skal flyve i morgen. Ja, I skal flyve i morgen. I skal til Uganda. Og hente en eller anden stav. Eller sådan noget. Nogle papirer eller en stav. Nogle papirer eller en stav eller et eller andet. Ja. Fanden, Nicolas Cage render noget. Det kan også godt være, det er en nøgle til noget helt andet. Det var, ja, nogle gange er det bare en gåde. Det her er bare starten. Så kommer så er det bare et stykke papir med en ny gåde. Ja, ja. Nogle gange. Det er ikke engang sikkert, at det sådan er, at det bliver nemt eller noget. Nej, man starter altid ud med, Nicolas Cage han er altid sådan mega, nej, vi skal bare derhen. Vi skal bare derhen. Og så er den der. Så er guld, så er skatten der. Ja, men så altid, nogle gange ja, kommer det derhen. Det er kun starten, mand. Ja, ja. Og så hvis du har sådan en eller anden gammel ven i dit liv, som sådan en form for mentor, så prøv lige at holde lidt ekstra øje med ham. Det gør, altså. Ja, det gør. Han er helt sikkert ude på at snyde dig. Han er helt sikkert ude på at snyde dig. Det er bare lige nogle gode råd fra en 7-8'er i næse her. Ja. Så nyd det, mens du kan. For du får brug for husk at drikke alt den nok, jeg kan. Du får fucking brug for det. Du får brug for det. Kom ikke til sovet, når jeg står der for timer. Hun hopper lige så stille afsted igen. Hvad er det, der sker? Mumlede jeg for mig selv, mens jeg kiggede ned på min kakao og derefter mine cupcakes. Du får gratis ting. Grinte Haley, inden hun tog den cupcake med et snifnug på. Jamen, det samme stod på mit spisebord i går, sagde jeg undrende. Seriøst? Spurgte hun, mens hun gumlede løs på sin cupcake. Ja, nu hvor hun var i gang med at spise den, så var det jo hendes. Jeg elsker fucking den her Justin Bieber, han er så sindssyg. Han er virkelig sindssyg. Han er helt perfekt. Ja, ja, spis bare for dig, så er det jo din nu. Ja, ja, så er det jo din. Ja, ja. Nu har du sagt. Nissen sagde godt nok, at det var til mig, men spis endelig løs. Vi deler da alt. Jeg er ret sikker på, at Nissen sagde, spis det, du får brug for det. Ja, ja. Så og ikke giv den til din veninde, som du ikke gider være kæreste med. Ja, at hun skal spise det, fordi hun får brug for det. Ja, ja. Jeg tror ikke, det blev sagt. Hørte du det? Hørte du det? Hørte du det? Det hørte jeg bare ikke. Hørte du det? Okay, du skal være 100% ærlig, okay? Svarede jeg som et spørgsmål. Okay? Okay. Mens jeg kiggede Haley dybt i øjnene. Okay, svarede hun, mens hun nikkede. Har min mor bedt om at lokke mig med herhen? Spurgte jeg. Hvad? Spurgte hun med et svagt grin. Har min mor fået dig med på den her plan? For at få mig bedre humør? Spurgte jeg igen. Nej, svarede hun, mens hun rystede på hovedet. Og du lyver ikke? Spurgte jeg med et løftet øjenbryn. Det er 100% sandheden, det jeg fortæller dig nu. En god idé lige tage sådan en dobbelt. Ja, dobbelt. Og du lyver ikke? Og du lyver ikke. Ja. Jo. Det er 100% sandheden, det jeg fortæller dig nu. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Det er første gang, jeg ser, skråstrej, høre om de her cupcakes og din kop kakao, svarede hun. Okay. Det er fedt, at både moren og Haley har det tilfælles, at de siger skråstrej. Ja, og skråstrej. Det tror jeg vil til at bruge i virkeligheden. Sådan. Kage og eller flyt. Den er også god. Jeg har lyst til kage og eller flyt. Kage, skråstrej, flyt. Skråstrej, flyt. Okay, okay, sagde jeg, inden jeg begyndte. Jeg kan ikke finde, skråstrej, har mistet mine nøgler. Ja, den er god. sagde jeg, inden jeg begyndte at gå ned mod vores kurv igen, for den havde jeg efterladt, da vi gik på skattejagt. Hvorfor spørger du? Spurgte Haley, da hun kom op på siden af mig igen.
Fordi der foregår et eller andet underligt. Det er fedt, at han sådan har klemt hende op imod et af de der sådan, hvad hedder det, reoler, bare så, hey, kraftedeme, for min mor, har du faktisk skidt, hvad det her gør? Er der, mor, for, er min mor fået dig til det her? Nej. Og du lyver ikke. Fucking lyver du, mand. Det er 100% rigtigt. Så går de sådan et stykke vej, og så er hun sådan, hvorfor spørger du? Men hvorfor spørger du? Fordi der foregår et eller andet underligt. svarede jeg. Andet end at du får gratis kakao og kage, så forstår jeg ikke det underlige, sagde Haley, inden hun gav tegn til at ville have min kakao. Så jeg rakte hende den. Bare glem det. Hvad laver han? Det er sikkert bare min mor, der har fundet på alt det her, selvom hun prøver at benægte det, sagde jeg og stoppede op, da vi kom til min kur, hvor jeg så min mor og Ryan stå og kigge på Batman-ting. Mm. For siden min far jo sagde, at han var Batman, så var det blevet en af Jacksons yndlingssuperhelte. Fandt I så en taske? Så Justin Bieber svarer, han er Batman? Han er Batman, ja. Ja, han siger, han er Batman. Det er Bruce Wayne. Han påstår, han er Batman. Men det passer ikke. Det passer ikke. Han siger noget af det, der inde i Robocop, det er inde i hans motocross. Men det er løgn. Marvon, han siger noget af det, der inde i Robocop, det er inde i hans motocross. Men det er løgn. Åh, her. Ja. Ja, fandt de sådan fandt de en taske? Spurgte Haley, mens hun stadig drak i min kakao, som vi nu også kaldte hendes. Ja, vi fandt den her, svarede min mor, mens hun vendte ryggen til Haley, da hun åbenbart havde den på ryggen, hvor hun havde en taske med mig på. Og så fandt vi også en til Jackson, grinte Ryan, hvorefter han også vendte ryggen til for at vise en Batman-skoletaske. Hvorfor en med mig? Spurgte min mor, som vendte sig rundt igen. Spurgte jeg min mor, som vendte sig rundt igen. Fordi så har hun altid sin storebror på sig. Smilte min mor, mens hun kom hen og nussede mig på kinden, hvor hun så vendte blikket ned på min tallerken, som jeg havde i hånden. Hvor har du fået dem fra? Spurgte hun nysgerrigt, som underligt nok lød virkelig oprigtigt. Spørger du mig om det? Spurgte jeg, for jeg var stadig overbevist om, at det var, for jeg var stadig overbevist om, at det var hende. Ja, siden du har dem i hånden, svarede hun undrende, hvor rygeren kom hen til hende og tog den med julestokken. Tog den med julestokken. Ja. Lige smager godt, smilte han, så jeg begyndte at smile. Vi fandt dem ved at følge en sti med snifnuk, hvor der for enden stod en lille pige med dem her og de der til Justin, svarede Haley, mens hun først pegede på sin kop og derefter på min tallerken. En lille skattejagt, kan jeg høre, grinede min mor, inden hun greb fat i den sidste cupcake. Det, jeg kan lide ved alt det her, det er, at moren, hun forstår 100%, hvad der foregår sådan ret hurtigt. Ja, det, ja. Så ja. Det virker som, det er hende. Ja, det gør det rigtig. Selvom det er magic. I er godt klar over, at de er cupcakes var til mig, ikke? Spurgte jeg, mens jeg pegede på min nu tomme tallerken. Undskyld, kom det fra dem alle tre, hvor jeg fik en næsten tom kop kakao fra Haley rakt tilbage til mig. Det er okay, og nu hvor den næsten er tom, hvorfor så ikke drikke resten? Spurgte jeg, mens jeg kiggede på Haley. Du er en skat, fnes hun, inden hun plantede et kys på min kind. Hun er ude på den. I know. Hun er ude, Jan. Hun er ude på den. Hun vil have den. Hun vil have en. Hun vil have. Hun vil have sådan. Hun vil bare have en. I know, grinte jeg, mens jeg stillede min tallerken på en tilfældig hylde. Fedt. Ja. Det er så bullshit. Det er en problem nu. Ja, det er en andens problem. Nå, men skal vi komme videre? Spurgte jeg, mens jeg gik tilbage til vores kurv med legetøj. Ja, lad os få betalt, svarede min mor, mens hun begyndte at gå mod betalingen. Hvor vi andre... Betaling. Hvor vi andre fulgte med hende. For en gang. Ja, betaling. Betaling. Efter vi havde fået betalt for alle vores ting, gik vi videre til nogle andre legetøjsbutikker. For det, jeg havde købt, var slet ikke nok. Og var pludselig kommet hen i meget bedre humør, da det nu ikke skulle handle om mig, men om børn, der ikke havde råd til jul. Der er ikke noget, der kommer i godt humør som børn, der ikke har råd til jul. Konstant det mindet om dem, de børn, der ikke har råd til jul. Det luner altså. Fik også ideen at købe en masse mad, som jeg skulle give familierne samtidig. Som ikke har råd til jul. De har ikke råd til jul, så de har heller ikke råd til mad. Nej. For de kunne ikke bruge legetøjet til andet end at lege med, men at ved at give dem mad, kunne jeg forsørge dem i et par dage? Eller måske mere? Er det jul, mor? Hold nu op, skat. Du ved, vi ikke har råd til, ved, at, ikke råd til at snakke om jul. Og for at det ikke skulle fordave, så købte jeg mad på dåse. Eller ting, der kunne holde sig i lang tid uden køleskab. Tak skal du have, Justin. Ja. Ej, hvor lækkert. Jeg gider ikke ud at handle ind til julemiddag den 23. Jeg gør det i starten af december. Ja, ja. Og så køber bare noget, der kan holde lang tid. Ja, værsgo. Håber, I kan lide forloren har. Eller forloren skildpadde, eller whatever. Det er taget lidt fyld. Der er ikke nogen toiletter. Det må I selv klare. Det er jo kun mel og vand, nærmest. Ja, ja. Men det har I vel ikke råd til. Nej. Så må I spise det direkte. Glædelig jul. Så må I lege, at jeres hænder er nogle toiletter. Jeg købte mad på dåse eller ting, der kunne holde sig i lang tid uden køleskab.
For mange af dem boede jo på gaden, så de ville ikke kunne opbevare deres mad i et køleskab. Mm. Men det er december, så det er koldt udenfor. Ja, præcis. Ja. Det ville faktisk være fint. 5 grader, fuldstændig perfekt. Ligesom perfekt. Mit køleskab. Ja. Så derfor købte jeg noget, de kunne have så længe som muligt uden for køleskabet. Mm. Det behøves ikke være julemad. Mm. For bare de havde mad, det var det eneste, der betød noget. Mm. Efter vi havde shoppet mad, legetøj og julegaver, tog vi ud og spiste den julemiddag, min mor gerne ville have. Spiste den julemiddag? Vi skulle helt fra starten. Det var også vildt hyggeligt. For underligt nok kom jeg i meget bedre humør at spise sammen med dem. For nu havde jeg noget, der kunne distrahere mig fra hele tiden at skulle tænke på min ekskæreste. For derhjemme var det eneste, jeg tænkte på. Hende. Fordi det eneste, jeg lavede, var enten at søge på hende, eller sende hende flere hundrede beskeder, eller svar. Ja. Men her, der trak de mig hele tiden ind i samtaler. Det eneste, jeg lavede, det var at ligge i sengen og ånden her og tænke på sit lille gummas. Ja, og så tænker jeg jo på hende hele tiden. Ja, præcis. Men her, der trak de mig hele tiden ind i samtaler, så jeg ikke kunne nå at tænke. Så jeg kunne nå at ånden her? Du slet ikke nå at wink. Kunne nå at tænke med hende, for de vidste jo godt, hvad jeg gennemgik, så derfor ville de gerne hjælpe mig, og det fik de også gjort. Der var et tidspunkt inde i Walmart, hvor jeg lige får fat i en til det, nu går med skoletasker og prøver på at komme ind i prøverum. Men jeg får ikke siger, stop. Hey, nej, jeg skal bare hen og prøve den. Jeg skal bare hen og prøve den. Jeg ved godt, hvad det betyder, du kan godt glemme det. Jeg skal bare hen og prøve den. Spørg lige hurtigt, prøve den. Når du siger prøve den, men så prøver om den er god ånden her til. Ja. Ja. Nej, jamen, min pik kan være en. For det kan den rigtige, Selina Gomez. Og så vil jeg bare se, om den kunne i den her taske. Ja. Det er fordi, jeg er vant til at komme ud over en stor fed pære. Nu har vi hørt det. Ud over hans tasker. Mor, stop så. Mor. Mor, lad mig nu. Lad mig nu lige. Så jeg ikke kunne nå at tænke med hende, for de vidste jo, hvad jeg gennemgik, så derfor ville de hjælpe mig. Mm. Og det fik de også gjort, for jeg tænkte slet ikke på hende, og jeg havde det for første gang godt. Så måske Gud virkelig havde hørt min bøn i går, og fået mig et bedre humør for min mors og min egen skyld. For selvom jeg bad for min mor, så var jeg faktisk også blevet glad for mig selv. For det var nu heller ikke fedt, at skulle være ulykkelig hele tiden, så derfor var det fedt ikke at skulle være trist mere. I hvert fald ikke lige nu. Husk at følge Sløjtlæsnings Biberhjul på Podimo. Følg også endelig Sløjtlæsning på Instagram, hvor du kan åbne en daglig julekalender og love. Tusind tak, fordi du lytter med, og glædelig Biberhjul. Ho, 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 ho. Merry Christmas.